Hej igen. Vi er kommet godt ind i efteråret. Vi er faktisk kommet så godt ind i efteråret, at jeg har været til Bogforum. Jeg lavede faktisk den her video inden Bogforum, men da jeg så skulle slukke, så fandt jeg ud af, at jeg havde slet ikke tændt for kameraet. Det er lidt pinligt, men jeg prøver en gang til, og så håber jeg, at det går lidt bedre den her gang. Men vi skal altså igennem de bøger, jeg har læst i september og oktober, og det er 11 bøger i alt, jeg har færdiggjort. Og derfor synes jeg bare, at vi skal komme i gang med de bøger, der er skuffede. Den første af de her bøger, som skuffede mig lidt, det var en bog, som jeg læste med min internetbogklub, virtuelle bogklub. Og det var en Young Adult Contemporary bog, en dansk en faktisk, af forfatteren Ditte Weise, og den hed Og så druknede jeg. Den handler om en 12-tals pige, der har det lidt svært. Hun arbejder rigtig, rigtig hårdt. Hun planlægger hele sit liv ned til mindste detalje. Hun arbejder rigtig hårdt for at få gode karakterer, for at se godt ud og for at være perfekt i virkeligheden. Det er der jo selvfølgelig ikke nogen, der rigtig kan, og det er et kæmpe pres, hun lægger på sig selv. Men jeg vil så sige til hendes forsvar, at jeg følte faktisk også, at hun fik det bekræftet af både sine forældre og sine venner og sådan noget, når hun nogle gange prøvede at snakke om nogle af de ting, hun synes var svære. Så fik hun ligesom en pep, du kan godt og sådan noget. For nogle ting, jeg synes, den præsenterede rigtig godt, og blandt andet angst. Hun havde helt klart en eller anden form for spiseværing, som ikke som sådan bliver nævnt. Hun er ikke selv klar over, at hun har problemer med mad, men det bliver nævnt, at hun vælger det fra nogle gange, eller at hun går meget op i, at det skal være det rigtige og sådan noget. Så det kommer tydeligt frem for læseren, men er ikke noget, hun selv er bevidst om. Og det kunne jeg faktisk rigtig godt lide, fordi at det vil man jo ikke nødvendigvis være. Og der var nogle ting, jeg synes var rigtig godt portrætteret der. Der var også nogle side, især de sidehistorier, der var den, egentlig sådan, den hovedhistorien, synes jeg egentlig var okay. Men de sidehistorier, der var, synes jeg var lidt klichéagtige. Nogle af dem var lidt ligegyldige. Der var nogle karakterer, som man fik helt vildt meget at vide om, men så havde de egentlig ikke rigtig nogen indflydelse på det alligevel og omvendt. Og der var nogle ting omkring sex og sådan noget, hvor jeg jo er lidt snærpet, som jeg heller ikke var sådan særlig glad for. Så den landede sådan et eller andet sted på en 2-3 stykker. Jeg havde egentlig givet den et stort total, men fik jeg vide af nogle af de ting, jeg især omkring den store seksuelle åbenhed, de har. De her unge mennesker i hendes klasse, fik jeg at vide, ikke var så urealistisk, som jeg bare lige tænkte. Det har åbenbart ændret sig lidt. Så jeg satte den sådan set op på et lille tretal på grund af det. Og det er jo så der, det er godt at være i en læseklub, så man kan få nogle andre menneskers syn på det. Er det her bare mig, der er? Fordi det er trods alt længe siden, jeg gik i gymnasiet. Eller er det faktisk ikke særlig realistisk. Er der skruet op til 11 eller hvad? Den anden bog, som jeg var rigtig skuffet over, var en bog, som er blevet meget rost af rigtig mange mennesker. Så hvis nogen af jer derude har læst den og kunne lide den, det er jeg næsten sikker på, der er nogen, der kunne, så må I meget, meget gerne skrive nedenfor, hvad I synes om den og hvorfor I godt kunne lide den. For jeg var rigtig, rigtig skuffet over Yajasis hjemfærd. Bogen starter for længe siden i det, der i dag hedder Ghana. Jeg tror, det hed Fantaland dengang. Men det er altså før, at Ghana blev skabt som land, og hvor der er alle de her forskellige stammer, som der var. Og der starter den med et tvillingepar, som ikke kender til hinanden. De er halvsøskende, nej ikke tvillingepar, de er halvsøskende søstre, og har altså samme far, men ikke samme mor. Og de vokser op i to forskellige landsbyer, så de kender ikke til hinanden.
Men man følger deres slægtslinje i, jeg tror det er 7 led. Hvor at den ene slægtslinje bliver i det, der så senere bliver Ghana, og den anden slægtslinje kommer til, til USA som slavegjort. Den skifter, for hver kapitel skifter den synsvinkel, den går en generation ned og skifter til den anden linje. Og det var faktisk det, jeg havde som den største, det største problem med dem. For hun skriver faktisk rigtig godt. Der var rigtig mange virkelig interessante historier i. Hun lægger ikke fingre imellem omkring for eksempel, at de forskellige stammer i Afrika gik i krig mod hinanden. Og så tog de krigsfangerne og solgte til de hvide. Så på den måde blev de også en del af altså hele slavehandlen. Og det lægger hun ikke fingre på. Hun lægger ikke fingre imellem, at det også var hårdt at bo, om end på en helt anden måde, at blive boende i Ghana. Der var også ting, der kunne være hårdt ved det. Så det, altså, det var ikke bare fryd og gammel. Og hun fortæller nogle sider af den amerikanske sorte historie, som jeg ikke kendte til. Blandt andet så er der en af dem, en af mændene i den gren, der tager til USA, der bliver, ja, en straffefange. Han bliver simpelthen sat i en straffemine, hvor han laver strafarbejde i en mine, og det vidste jeg slet ikke, at man havde brugt der. Jeg læste om det i en bog om Nordkorea og blev meget... om end det ikke var helt på samme måde i USA, så jeg blev meget farvet over det der i Nordkorea, og blev så ligeledes farvet over det her, da jeg så, at man åbenbart også engang har brugt det i USA. Så der var rigtig mange interessante historier, så der var rigtig meget godt ved den, og den havde så meget potentiale, og det var bare så ærgerligt, at hver gang jeg virkelig blev investeret, og nu vil jeg gerne vide, hvad der skete, og nu synes jeg, at jeg havde lært personen lidt at kende, så skiftede vi. Både over i den anden linje, og så nogle gange en generation ned. Det var jo ikke altid, nogle gange var det bare lige på, ikke? Men på den måde får man en hel masse små historier, og jeg vil sige, at den for mig i langt hen ad vejen læste mere som en novellesamling, hvor at de her mennesker havde et internt, altså som var internt forbundet mere end en roman. Mod slutningen synes jeg, der bliver lidt mere sammenhæng, fordi at der er nogle af personerne, man hører mere om, sådan hvor du hører tre generationer, så hører du stadig om mormoren for eksempel. Så der, jeg synes, der kommer mere sammenhæng senere. Men altså, jeg synes, den var lidt usammenhængende, og jeg havde lidt svært ved at blive rigtig grebet af den, fordi at jeg hele tiden blev afbrudt hver gang, at jeg synes, der var en historie, der var rigtig spændende, så blev den ligesom cuttet, og så gik vi videre til noget andet. Så den har fået 3 stjerner, men bestemt ikke på grund af hendes evner til at skrive eller til at finde på historier, så jeg kunne sagtens finde på at prøve at læse noget andet af Yajasi. Så var det jo sådan, at jeg i starten af januar trak lod mellem nogle boganbefalinger, som jeg både på Instagram og på Facebook havde lagt ud, at hvis du skulle vælge en bog, jeg skulle læse næste år, hvad skulle det så være for en? Det kan godt være, at det var i december i virkeligheden, men det var i forbindelse med, at jeg lavede min bogmål, at jeg trak lod. Og den bog, der blev trukket, var Isabel Allende's Håbets Rejsende. Mange af de her ting, der sker i Håbets Rejsende, er ægte. Den starter umiddelbart før den spanske borgerkrig, og man hører om en familie, hvor der er 2 sønner, altså 2 brødre. Der er også forældrene, men der er de her 2 brødre, og så har de ligesom taget gennem faren, mener jeg, der er. Faren spiller klaver, og gennem ham har de ligesom taget en pige ind, som var mere eller mindre forældreløs. Eller studeret. Jeg kan ikke helt huske det. Jeg tror, hun studerer hos faren der. Men i hvert fald, så er de blevet rigtig, rigtig tætte alle sammen. Hun bliver så kæreste med den ældste søn, som efter at hun er blevet gravid selvfølgelig, dør i den spanske borgerkrig. Og det gør så, at den yngste søn, han føler, at han skal tage sig af hende og tage sig af barnet, og selvfølgelig også sin mor.
På grund af den spanske borgerkrig, fordi de er republikanere, altså de er imod Franco, så er de til sidst nødt til at flygte til Frankrig. Og det var der altså rigtig, rigtig mange spanere, der gjorde. De kommer så på en båd, som ham her, Pablo Neruda, har. Pablo? Jeg kan ikke huske helt, hvad han hedder. Jeg skriver det lige. Han har altså arrangeret sådan en båd, der kan tage nogle spanske flygtninge og sejle til Chile. Og den båd kommer de på, men for at komme på den båd, er de nødt til at gifte sig. Og man følger dem så både på rejsen, og altså, faktisk også på flugten og sådan noget, men også på rejsen over til Chile og deres liv i Chile. Og man hører en del om chilensk historie på den måde. Jeg synes, det lød rigtig spændende, men jeg kunne ikke særlig godt lide den måde, den var skrevet på. Den var sådan skrevet meget højt oppefra, og den var meget fortællende. Altså, man kan jo med sine tekster, altså i hvert fald de to, der ligger en hel masse ind imellem, men de to yderpunkter er, at du viser det hele, og du ikke rigtig fortæller, hvad det er, der sker, og hvad folk føler og sådan noget. Eller at du fortæller det hele, så du bare siger, at nu blev han sur. Og vi var meget langt over i den fortællende del. Der var ikke meget ageren, der gjorde, at jeg følte en vrede, eller en glæde, eller en depression fra de her forskellige karakterer, der var med. Derudover så lavede den sådan en masse sidehistorier, hvor den tog nogle meget lange pauser fra hovedhistorien om de her to, og snakkede så om nogen, som de kendte sådan mere eller mindre perifært, og fik hele deres baggrund og sådan noget. Jeg synes ikke, man skal lade sig skræmme væk. Der er jo rigtig, rigtig mange, der godt kan lide Isabel Allende. Og derfor, jeg vil formode, at hun skriver lidt i den stil. Jeg vil så dog sige, at min søster, som har læst en del Isabel Allende, siger, at det var ikke hendes yndlings Allende. Men jeg synes, hvis man synes, at det lyder spændende, og man godt kan lide Isabel Allende, så synes jeg, man skal prøve at læse den. Altså, hvis man kan lide de første par kapitler, så kan man sandsynligvis, altså den måde, det er skrevet på, så vil man sandsynligvis kunne lide bogen. Og så skal man så bare ikke være bange for at lægge den fra sig, hvis det er, at det ikke er noget for en. Jeg har hørt den selvfølgelig færdig, fordi det var en af mine mål for i år at læse den. Og jeg synes ikke, den var dårlig. Jeg synes, den havde mange kvaliteter, men den, jeg kunne bare ikke mærke den. Den slap meget hurtigt sit tag, og den har ikke rigtig gjort noget særligt indtryk på mig. Og den er altså et på et total. Der var der heldigvis også nogle bøger, som var nogenlunde, eller endte i hvert fald med at være nogenlunde der, hvor jeg havde forventet. En af dem er Æg af Morten Ramsland. Jeg startede med at høre den på lydbog under Dewey's Readathon. Det er noget magisk realisme, hvor at man har en dreng, der er ved at drukne i en mose, og efter det så begynder han at få nogle forskellige kramper og nogle syner og sådan noget. Så moren siger, du skal snakke med din morfar, og de ser ellers ikke deres morfar særlig meget, fordi han fortæller alle de her mærkelige historier, og moren mener, at han er lidt skør. Men han kommer så ud til morfaren, drengen her, og så ligger morfaren ellers ude i drivhuset på en dør af en eller anden grund, jeg ikke helt forstår, og drikker nogle øl, mens drengen sidder og drikker sodavand, og så fortæller morfaren den her slægtshistorie. Og slægtshistorien fylder selvfølgelig, det her det er en rammefortælling, og så fylder slægtshistorien mest. Og den er ligesom delt op i tre bidder, hvor man får tre forskellige nedslag, tre forskellige personers historie i den her slægt. Og det der er ved den første historie, det er, at der får slægten af forskellige grunde et guldæg, og det er et magisk guldæg. Og det kører ligesom gennem hele den her slægt. Det, der også kører gennem hele den historie, morfaren her fortæller, det er, at sådan noget som stenmagi og ellefolk og sådan noget, det er mere eller mindre, det tror jeg, at man kan tolke lidt alt efter, hvordan man læser den, mere eller mindre ægte. Der er også noget, der hedder fiskemagi. Så den er sådan ret
ret speciel, og den tager simpelthen noget ægte dansk historie med hungersnød og pest og alle sådan nogle ting, og hele, hvordan det var at være bonden på Fyn i gamle dage. Og så blander den med den folklore, der har været på det tidspunkt. Og man ser igennem de her tre indblik, der jo kommer længere og længere op i historien, hvordan kristendommen tager mere og mere over for det gamle magisystem, hvis man kan kalde det sådan. Jeg var meget begejstret til at starte med. Det vil man også vide, hvis man har set min readathon vlog. Jeg synes faktisk, den var rigtig, rigtig skæg. Den er skrevet med rigtig meget humor. Jeg kunne godt lide det her med, at man tog de gamle myter og gjorde dem til noget, der ikke var helt så åndssvagt og uægte, som vi måske synes i dag. Men jo længere jeg kom hen i historien, for hver af de her tre dele, der er af morfarens historie, jo mere grovkornet blev den, og jo mere perverteret blev humoren, og det blev altså sådan noget folk, der dansede nøgen rundt i ring om natten, og så kopulerede til sidst, og sådan noget. Og det er altså bare ikke mig. Der var også i højere og højere grad et meget grimt sprog, og det er heller ikke særlig mig. Og det er ikke fordi, at jeg synes godt, det kan være på sin plads nogle gange, men jeg bliver bare rigtig hurtigt træt af at læse det, hvis der er alt for meget røv og for fanden og sådan nogle ting. Altså hvis sproget er sådan meget grimt. Der vil jeg sige, det kan jeg meget bedre klare i lydsproget. Altså for eksempel i en film kan jeg meget bedre klare, at man banner rigtig meget, end jeg kan i... Og det er jo ikke engang at bande, altså. Så kan du æde min bare røv. Det er jo ikke det samme som at bande. Men det blev mere og mere i den stil, og det blev jeg bare træt af. Og det er også muligt, at jeg bare blev lidt træt af humoren i den. Altså, jeg har den gled sådan lige så stille ned af, så jeg har endt på, at den nok havde en midterværdi på 3 stjerner. Hvor at starten var klart bedst og klart mest underholdende. Det var i øvrigt også en rigtig, rigtig god oplæser, og det hjælper jo altså også meget. En anden historie, som selvom den havde faktisk lidt en omvendte historie, den startede jo med at være lidt skuffet over, og så blev jeg grebet af den senere. Det er den, der hedder Nobody. På engelsk hedder den The Graveyard Book, og så har den sådan et rigtig flot, den jeg har set. Det viser sig så at være en jubilæumsudgave eller sådan noget. Sådan et sort cover med noget guld og en gravsten eller sådan noget på. Jeg troede, det var en young adult bog, men den er altså mere hen i noget middle grade. Og det var jeg ret skuffet over til at starte med. Den handler om en dreng, hvis forældre og søster bliver slået ihjel, da han er små 2 år, vil jeg tro. Han er et meget nysgerrigt barn, så da hoveddøren, og han kan i øvrigt kravle ud af sin krybbe, eller hvad sådan en hedder på dansk, barneseng. Og da han så ser døren stå åben, så går han ud på vejen, og går op ad vejen og ind på en kirkegård. Og her, der beslutter spøgelserne altså på kirkegården sig for at beskytte ham mod manden Jack, som er ham, der har slået familien der ihjel. Og det betyder, at han kommer til at vågne, eller vokse op på den her kirkegård. De første 3-4 kapitler eller sådan noget, er hver deres selvstændige historie i virkeligheden i det her univers. Og han bliver så ældre og ældre, så man får nogle episoder fra det liv, han vokser op i. Og hvor man får introduceret nogle forskellige magiske ting, enten som han kan, eller som han... Fordi han får det, der hedder kirkegårdens fred, og det betyder, at han faktisk kan nogle lidt magiske ting, som for eksempel at se og høre de andre altså se og høre spøgelserne, selvom han er dødelig. Vi andre kan jo ikke se dem og høre dem. Manden Jack er stadig efter ham, og derfor er han nødt til at blive inde på kirkegården. Og bliver undervist af nogle af spøgelserne og sådan noget. Mod slutningen, der synes jeg, at den blev rigtig, rigtig god, og den blev faktisk lidt uhyggelig og sådan noget, og den involverede mange af de ting, som man havde fået at vide i de her kapitler, der var de her små standalone-historier, hvilket gjorde mig mindre irriteret over, at det, jeg er ikke så glad for, når du laver altså sådan nogle standalone-kapitler, hvor det næsten bliver sådan lidt ligesom en sitcom, hvor hvert afsnit skal kunne ses for sig selv, ikke? Men de fik indflydelse på, hvad der skete i de sidste par kapitler.
Og det var altså en formildende omstændighed. De sidste par kapitler, som var rigtig gode, var også langt de længste, så den er altså også endt på 3 stjerner. Og det var egentlig også der, jeg regnede med, den ville være. Jeg håbede på 4, men jeg regnede egentlig bare med et 3-tal, men måske lidt mere jævn. Så fordi at vi har lidt mange bøger med i dag, så har jeg valgt at lige lave en lille lynrunde med de bøger, som jeg har haft med i andre videoer. Den første havde en video for sig selv, det er bogen, det her, der hedder Urværk, af Ane Riel. Og helt kort, så handler den om Alma, der bor for enden af en blind vej, og laver og er i øvrigt meget, meget gammel, og det kan man bære hendes liv præg af. Og hun bor der helt alene, og hun danner altså et usandsynligt venskab med en lille dreng, der går tur med sin hund omkring der, hvor hendes hus er. Derudover er der et mysterie, fordi hendes mand er forsvundet. Og i løbet af vinteren, man får at vide, at hun har været alene siden vinteren. Og man ved altså ikke helt, hvor han er henne, og nogle gange ved Alma det heller ikke helt, fordi hendes hukommelse ikke er så god. Den er anderledes, den er rørende, den sætter fokus på en, eller sætter os ind i en aldersgruppe, som der blev skrevet meget lidt om. Og det kunne jeg godt lide den for, og derfor fik den 4 stjerner. Odds Anatomi læste jeg under Dewey's 24-hours readathon. Det er en ganske tynd lille bog, der handler om en meget nærsynet kvinde, der er bange for at blive blind. Samtidig så skal hun takle sin mand, som hun er godt træt af, og sit barn. Bogen her, den er overraskende, den er meget koncentreret, og så er den rigtig interessant. Blandt andet fordi man faktisk får noget vidt om Odds Anatomi. Den sidste bog her i lynrunden er Havbrevene af Siri Ranva Hjelm Jacobsen, som jeg også læste under Dewey's 24-hour readathon. Den er meget, meget kort. Den er illustreret med sådan nogle tryk. Og jeg kunne hverken lide bogen eller trykkene. Den handler helt kort om Atlanterhavet og Middelhavet, som skriver breve frem og tilbage til hinanden. Den var til tider forvirrende. Jeg forstod i hvert fald ikke det hele. Den virkede ufuldstændig og ligegyldig. Jeg var ikke særlig vild med den, og den er endt med at få 2 stjerner. Og så til min yndlingskategori, nemlig efterårets overraskelser. Og den første af dem var en bog, jeg læste under Banned Book Week, som er... Jeg ved ikke helt, det er vist en organisation, tror jeg, der hedder Banned Book Week, som ligger over i USA, fordi at man i USA har en del bøger, der simpelthen bliver forbudt. Det kan fx være en skolebestyrelse, der beslutter sig for, at en bog ikke er i overensstemmelse med deres overbevisning og deres tro og det, de gerne vil indprinte børnene, og derfor så forbyder de biblioteket på skolen at have den bog. De laver hvert år en liste over de, jeg kan ikke huske hvor mange, jeg kan ikke huske om det er 10 eller sådan noget, mest banned books. Det kan også være, det er de 100 mest banned, det kan jeg ikke huske. I USA altså, og har så den her Banned Book Week en gang hvert efterår, hvor man i en uge sætter fokus på de bøger, der bliver forbudt i USA. Man kan sige, at det er måske ikke så relevant for mig, men jeg synes alligevel, det er interessant, at så forholdsvis, altså et land, som vi i så forholdsvis høj grad identificerer os med, har simpelthen forbud mod bøger. Jeg havde engang en historielærer, der sagde, når de begynder at brænde bøger, så skal du være bange. Og de brænder dem godt nok ikke, men at forbyde dem er lidt det samme. Det er en voldsom indskrænkelse af folks intellektuelle frihed, efter min mening. Selvfølgelig er der nogle bøger, der ikke er egnet for børn, fordi at de er skrevet til voksne, og de er meget uhyggelige og sådan noget. Men det tænker jeg, at bibliotekarerne godt selv kan finde ud af. Den bog, der har stået nummer 1 på den her liste i 3 år i træk, hedder George, og er skrevet af Alex Gino. Den handler om George, som er en pige på 11, mener jeg, som hun går i skole, hun har en bror, hun har en mor, og hun hedder altså George. Hun bliver jo drillet af en masse drengene, fordi hun er så pige, og det er der jo selvfølgelig en grund til, fordi at, godt nok så føler hun, at hun er en pige, men hun er altså født i en drengs krop. Og det er en virkelig fin lille fortælling om,
hvordan det er at føle, at man simpelthen alle identificerer en som dreng, men man føler, at man er en pige. Og det kunne jo nok lige så godt være omvendt, tænker jeg. At man føler ikke rigtigt at blive set og blive forstået. Og det er jo selvfølgelig en hemmelighed, men hun vil egentlig gerne fortælle nogen det, sådan så at hun kan være sig selv. Og hun kommer også i løbet af bogen til at fortælle det til nogle ganske få mennesker, og der får man altså også nogle forskellige reaktioner. Meget forskellige reaktioner på det. Det var en rigtig, rigtig fin lille bog, og jeg synes, det er en rigtig fin måde, man som voksen vil kunne snakke med et barn, sådan et middle grade barn, om det her med, hvad det vil sige, altså at være transkønnet, og ikke føle sig hjemme i sin egen krop. Den hedder som sagt Georgia, det er også sådan, I vil finde den på for eksempel Libby. Jeg tror ikke, den er oversat til dansk. Alex Dino har dog været ude at sige, at han fortryder at have kaldt den George, og han ønsker, at man skal kalde den Melissa's Story. Og det er et fænomen, der hedder deadnaming, hvor man kalder en transkønnet person det navn, de fik af deres forældre, da man troede, de havde det andet køn, som de er gået væk fra, frem for at kalde dem det, de ønsker at kalde sig. Og George her ønsker altså, at hun hedder Melissa. Jeg har givet George 4 stjerner. Den allerstørste overraskelse her i efteråret var Eksil her, af den tyrkiske eksilforfatter Siler İlan. Det er en række monologer, fortalt fra alle mulige synspunkter. De foregår i meget høj grad i Tyrkiet og i områderne lige omkring Tyrkiet, for eksempel i Irak. Men altså, vi kommer også for eksempel til Indien, vi kommer til Italien, vi kommer til Tyskland, så vi kommer lidt rundt. Den bliver også fortalt fra alle mulige forskellige mennesker, som man næsten kan se her. Kvinder, mænd, børn, hunde, der er en enkelt svane, der fortæller. Derudover så er der faktisk et par af monologerne her, der er fortalt af ægte personer. Der er et, der er fortalt fra pavens synspunkt, og der er et, der er fortalt fra Saddam Husseins ældste datters synspunkt. Og de her monologer, de handler om alt, hvad der er grimt. Altså, der er ikke nogen af dem, der er spor feel-good-agtig. Den med svanen er nok den, der er tættest på. Den er sådan mere komisk end noget andet. Men langt, langt de fleste, de handler om skyld, de handler om skam, om mor og selvmord og voldtægt og incest, og altså virkelig, det er ikke kønt. For at give en lille smagsprøve på det, så vil jeg læse en lille smule højt. Så spørger I, hvorfor begår så mange kvinder i Batman selvmord? Vi kan ikke bidrage til livet med andet end døden. Derhjemme er vi usynlige, og på gaden. Vi er ligesom en revet klud af gammelt undertøj til at vaske gulvet og tørre ruderne og dørene af med. Vi var blevet sat til alt slags arbejde. Livet bliver endnu mere ulideligt, når vi begynder at blomstre og dufte. Vores fædre, som er blevet trætte af at se vores mødre med deres slappe kød og hængebryster efter 10 fødsler, får øje på vores små strittende unge pigebryster. Pludselig bliver vores mødre blinde, vores brødre døve. Så spørger I, hvorfor begår så mange kvinder i Batman selvmord? Det er hårdt og brutalt, og det er mega råt, og jeg læste, altså jeg var nødt til at holde nogle pauser simpelthen, fordi at det er også meget koncentreret, fordi at det er de her korte monologer. Der er altså alligevel en hel del af dem, ikke? Altså man kan se her, indekset er 2 sider langt. Og bogen er altså ikke tykkere end sådan. Så det er sådan nogle ret korte, meget koncentrerede, meget rå og brutale monologer. Men jeg kunne virkelig, virkelig godt lide den. Og den rørte mig virkelig meget, og den satte virkelig mange tanker i gang hos mig. Så den har altså fået 4 stjerner af mig. For ikke at slutte på sådan en downer, så har jeg altså gemt den allerbedste bog, jeg har læst her i efteråret, til
sidst, og det er John Green's The Anthropocene Reviewed. Den findes ikke på dansk. Den har en undertitel, der hedder Essays on a Human-Centered Planet. Og det er lige præcis det, det er. Det er en essaysamling, som John Green har lavet. Det startede som en podcast, hvor han anmelder forskellige ting fra vores tidsalder, altså menneskets tidsalder, på en skala fra 1 til 5. Så han tager ligesom alle mulige ting som aircondition og scratch and sniff stickers. Han har Canada Guess og verdens største kugle af maling, tror jeg, vi ville kalde dem på dansk. Han anmelder også nogle mere fluffy ting som our capacity for wonder. Fælles for alle de her historier er, at man lærer noget af dem. Han fortæller for eksempel noget om baggrunden for AC, airconditioning, og kommer i den forbindelse også ind på globale klimaændringer og sådan nogle ting. Man får også en del af hans personlige baggrund, både fra han var yngre og fra han var voksen, og man hører en del om hans angst og hans depressioner, han har haft. John Green har aldrig lagt skjul på, at han har nogle mental issues, og i hvert fald hvis man følger ham. Så det kom egentlig ikke bag på mig, men det rørte mig utrolig meget. Jeg har også selv lidt af depressioner, og i øvrigt angst, så det gik bare lige ind, når han fortalte om dem, for det gjorde han faktisk rigtig, rigtig godt, og på en måde, så det blev relevant for The World's Biggest Bowl of Paint, for eksempel. Han er sådan meget filosofisk. Man kan altså læse bogen her på engelsk. Der er to meget, meget korte essays med i den, som der ikke er med i lydbogen. Den ene her handler om skrifttypen, og den anden her handler om The Half-Title Page. Men det er altså to meget, meget korte. Jeg har hørt det mest af den på lydbog, og det er simpelthen fordi, at jeg kan virkelig, virkelig godt lide den måde, John Green snakker på. Der er bare et eller andet sådan rart ved det. Og det er ham selv, der læser lydbogen op. Og der er som sagt også en podcast, som jeg nu har fundet frem på min podcast-app, fordi at de reviews, han ikke har med i denne her, og ikke har med i lydbogen, han har to reviews med i lydbogen, som ikke er med her, og dem, der ikke er med nogle af de steder, men er i podcasten, dem vil jeg også høre, fordi jeg vil gerne have mere. Og fordi han rørte mig så meget, og fordi at jeg synes, den er super relevant, og den er samtidig også humoristisk og opløftende og jamen, den har faktisk bare lidt af det hele efter min mening, og derfor har den altså fået 5 stjerner, og for det ikke skal være løgn, så tror jeg, at det er min første non-fiction 5 stjerner nogensinde. Så tillykke til John Green for at have skrevet efterårets bedste. Og med det, så vil jeg meget gerne høre, hvad var jeres efterårs bedste bog? Og er der nogle af de her bøger, som I har læst og har en anden mening om det? Eller er der nogle af de her bøger, som I efter at have set denne her video, tænker, måske skulle jeg læse den? Lad mig det meget gerne høre ned i kommentarerne. Og ud over det, så ser jeg bare, jeg håber, I kommer godt ind i vinteren. Og god læselyst.